Jeg synes, det er unfair over for alle vi andre, der skal betale for det, hvis vi lader en ordning fortsætte, der er meget, meget dyr. Husk på, de her penge, som folk håber på at tjene, er jo ikke noget, der falder ned fra himlen. Det er noget, som andre så kommer til at betale for. Og det er vi nødt til som ansvarlige politikere at gribe ind over.